Godmorgen. Som en morgenvideo online, så lige har kigget på nyheder. Men jeg kommer op 7:30 nu, så klokken er ikke så mange nu. Så jeg vil gå i seng igen og se Star Trek. Klokken er lige ved at være 8. Så lad os fjerne nogle af mine osterejer over det hele. Tag lidt saftevand. Så jeg vil lige lægge og se Netflix til at færdig med at lufte ud. Så jeg har så betalt regninger nu. Så jeg måske ikke på vej med nogle steder hen. Så jeg skal holde de der få tusind kroner, jeg har gemt. De skal så holde, og jeg skal blive stående der på min lønkonto hele marts måned. Så kommer lidt 2.000 kroner med YouTube-penge, hvor de gemmer 1.000 kroner mere. Så jeg venter på min YouTube-penge kommer. Så kan jeg hente lidt stort ind der med toiletpapir og køkkenruller så. Så skal lige have fat i to pakker toiletpapir. Lige at være i dag, jo, det er sikkert en fin vej i dag. Så er der også nogle flasker her, der står sådan en pose flasker nede i, ja. I mit kælderrum. Hvad så nu klokken 8 morgen, skal ikke noget i dag. Så må bare se videre på det her koran og blive færdig med den her Star Trek, så jeg er i gang med noget nyt noget.